Jakob, en skuffende aften, kan vi godt sige. Hvad tænker du om det, du så? Jamen, jeg vil starte med resultatet, og det var, at vi fik 0 point og tabte 3-1, og det er vi rigtig kede af. Vi er rigtig skuffet. Vi er skuffet over nederlaget, og vi er skuffet over, at vi ikke kan sætte en god præstation sammen over 90 minutter. Alligevel en del chancer efter kampen mod Skive. Manglede du lidt kompromilløshed i feltet? Var det det samme i dag, synes du? Ja, det er jo det, vi mangler. Altså, vi skal ikke være det der fodboldhold, folk snakker om, der har en masse spil og en masse pasninger og forskellige steder på banen. Altså, nu skal bolden, den skal til at bankes ind i nettet, og bolden, den skal til at hættes væk foran eget mål, både på, i åbent spil op og på dødbolde. Det nytter ikke noget, at vi i vores dårlige perioder ikke kan forsvare bedre. Og det nytter ikke noget, at vi lader os gå så pænt, eller ikke lader os gå så meget på af, at modstanderen et scoret mål imod os. Den modgang, den skal vi komme hurtigt over i løbet af kampen. Hvad kræver det så nu at forvente det her, så vi kan få 3 point på torsdag? Jamen, det kræver nok at have prioriteterne i orden i forhold til det, der venter på torsdag. Og den kompromilløshed, som jeg snakkede om før den her kamp, den skal der helt klart holdes fast i, fordi vi skal have vendt det her. Et point i to kampe, det er langt fra godt nok, og det er også langt fra godt nok, at vi i 90 minutter svinger som en rollercoaster, alt fra minut 5 til minut 30, og alt under fuld kontrol og komme bagom den, for så det sidste kvarter første halvleg og være klart det dårligste hold på banen. Det er ikke godt nok at starte anden halvleg med lyn og torden og annullerede mål og en masse farlige situationer, for så de scorer til 2-1 lidt ud af ingenting, og så mister os selv lidt i det til sidst. Der skal vi bevare roen meget bedre. Så for at opsummere, så skal vi simpelthen bare levere bedre i 90 minutter. Det gjorde vi ikke i dag, og så taber man, og det er jo egentlig fortjent nok.